Valia er på mærkerne i Superbrugsen. Køb to pakker for kun 44 kroner. Spar 97 og få samlet mærker til ekstra bonus eller kontanter. Superbrugsen, frisk med det hele. Også med prisen. Neofos Ultra. Halv dosering klarer det hele. Ultra effektivt. Neofos Ultra. Synoptik præsenterer Color Season. Vælg stel, vælg dine farver. Du får to stel, to sæt glas plus etui for kun 1180 kroner. Selvfølgelig Synoptik. I det gyldne solskin drømmer vi alle samme drøm. Drømmen om Cornetto. Send et sommersvin til mig. Når jeg glæder dig med den ægte flødesmag. Cornettos flødesmag. Cornetto. Den fineste flødeis fra Frisco. Fødeste hjerte til dig. Tag godt imod brochuren fra Dansk Røde Kors. Støt indsamlingen den 10. maj. Og meld dig som indsamler på telefon 80 30 18 80. Hey, må jeg præsentere Martin? Og må vi præsentere Pampers Faces, bleen, som er tilpasset barnets fire forskellige udviklingsfaser. Første fase, newborn. Og her har vi hans lille navle. En særlig udskæring til navlen, så den får ro til at hele. Anden fase, baby. Når barnet får flydende føde, bliver det, som havner i bleen, også flydende. Derfor har Pampers Baby ekstra beskyttelse ved benene for at hindre udsivning. Tredje fase, mobile. Bredere og tape sørger for, at bleen holdes bedre på plads. Fjerde fase, junior. Flot, Martin. En ble, der er smallere mellem benene og med ekstra stor sugeevne. Pampers Faces tørrer i alle barnets udviklingsfaser. Superbrugsens egen specialist i frugt og grønt er din garanti for frisk kvalitet til lave priser. Danmarks bedst kendte kaffe, Gevalia, giver dig 2 kroner i rabat på hver pakke. Og rabatbonus. Ved 5 pakker får du derfor 15 kroner. Ved 10 pakker 35 kroner. Og ved 20 pakker hele 80 kroner. Eller vælg en Georg Jensen måleske i højglanspoleret stål, eller 2 elegante Gevalia kaffeglas fra Danish Steelhouse. Med Gevalia. Her og nu, og frem til den 2. juni, handler det om EF-unionen. Om alt det, vi godt vil have svar på, inden vi skal til folkeafstemning. Claus Hagen Petersen går en række tilhængere og modstandere på klingen. I aften en ivrig unionstilhænger.